Jeg sidder her med Louis. Han er jo 1½ år, og han skal være her i 28 dage, og han har været her en 10-12 dage nu. Lad mig sige det på den måde. Han var mildest talt en hoppebold. En rigtig, rigtig hoppebold. Og det var han for at få kontakten. Og det vil sige den fysiske kontakt. Nu har vi jo trænet en hel masse ting. Vi har trænet de 6 øvelser, som er med til, at vi kan kommunikere. Det er klart. Blandt andet også, at man kan sidde og blive pættet. Sidde og blive pættet, uden at man behøver at hoppe og danse og springe. Det har jeg selvfølgelig givet ham godbid for, det er klart. Nu skal vi ud og arbejde i den her have. Den har vi ikke arbejdet i før. Så for ham er det en stimuli. Der er også 3 heste heroppe bagved, som er lige bag ved haven. Som han, nu kan han se dem, når han kigger derop. Og dem vil jeg introducere ham for først. Og så vi er sikre på, at det er, at vi får succes med, når vi skal til at arbejde. Fordi vi skal også til at arbejde med en dummy. Det har vi også arbejdet med. Alle mulige andre steder, både indendørs og udendørs, altså indendørs træningsbane, udendørs træningsbane og alle mulige andre steder. Men ikke her. Så det er jo nyt for ham. Så det, I kommer til at se, det er det spritnye om, hvad er det, der sker i en have. Fordi det er hjemme i haven, han bider i roserne, han spiser dem, han river dem op, han gør alt muligt, når det er, han bare løber rundt. Og det er jo klart, fordi at vi ikke har kunnet kommunikere. Det, han gør nu, det er, at han inviterer mig jo. Den pote her, som han har oppe på min hånd, det er sådan en, vi skal være sammen, vi skal lave noget, men vi skal lave det med ro på. Så nu starter han lige i den korte snor, han har på, den almindelige snor her. Så har jeg sådan en 10 meter, der ligger heromme bagved, den får han på bagefter. Men I kan lige følges med mig op, og så introducerer jeg ham lige for hestene, som han heller ikke har prøvet før. Han har set dem masser af gange, men på afstand. Og på det gør jeg sådan her, at da jeg egentlig siger til ham, kom plads, kom, plads. Så går jeg op, og så viser jeg ham dem. Der var en, der sagde noget der. De har lige fået dæknerne af, de her heste, så de står altså og klør hinanden og nyder det. Selvom der stadigvæk er sol, eller selvom der stadigvæk er sne, undskyld, er der stadigvæk sol. Kom, dreng, kom plads. Og det har de altså rigtig godt og dejligt af. Jeg går op og viser ham den. Kom. Ja, kom, dreng. Han bliver lidt nervøs for dem. Nå, det er fint. Kom, jeg går tilbage og siger, kom plads. Kom. Fint nok. Det gør ikke noget. Hvis han ikke vil længere end det, så vil jeg ikke tvinge ham til det. Men jeg kan jo lige prøve at se, om jeg kan lokke ham med en godbid. Kom plads. Og få ham til det alligevel. Sæt. Sådan der. Så får han en godbid. Så bliver vi lige stående her lidt. Så han kan scanne hestene. Det vil sige, at han egentlig bare sidder stille og roligt ved siden af os. Det er jo en af øvelserne. At han bare kan det, og nu er der så den her stimuli på. Ikke? Men han sidder bare og kigger på mig. Fordi det kender han løsningen på, at hvis jeg gør det, altså hvis han gør det, kigger på mig, jamen så udløser det, at han får noget af det, han gerne vil have måske. Ikke? Men nu står han og scanner. Det der, det er rigtig, rigtig god læring. Her står vi 8-10 meter væk fra hunden, fra hesten. Ikke? Og så kigger han op på mig igen. Det kan I ikke se. Men hvis I lige kigger herhen, så kan I se, at han egentlig tilbyder sig, som han skal. Og så får han selvfølgelig en godbid for. Og når han kigger op igen, så siger jeg til ham, kom plads. Når han kigger der. Kom plads. Fordi så går vi hen, og så tager vi den lange snor på. For nu skal vi til at lege i gåseøjen lege. Kom plads. Kom. I gåseøjen lege, der ligger pinden her og alt muligt andet. Og det er lidt med vilje, at de ligger derhen stadigvæk, og vi ikke har flyttet dem. Fordi det skal jo også være en stimuli, som han måske vil hoppe på i gåseøjen. Og så skal vi lære ham, at det kan slet ikke betale sig. Skal I se her. Sæt. Og sidder han der. Så tager jeg den her lange 10 meter på. I stedet for. På med den. Af med den anden. Og det vil sige, han får jo lang mere frihed nu. Men ideen er det samme. Nu vil jeg godt lige arbejde med en dummy med ham. Skal I se her. Det skal lige ses, at den måde, jeg arbejder med dummy på, med ham på nu, det er altså ikke de første skridt. Vi har lavet nogle andre ting først med dummyen, men det kan I også se ind i vores VIP-videoer under jagthunden. Der er Gitte, hun introducerer helt fra starten af, hvad der gør med en jagthund. Ikke? Kom, pas, dreng. Skal vi se her, nu smider jeg snoren. Og slipper snoren. Sæt. Skal altid sidde. Viser ham dummien.
den skulle han gerne kunne ignorere nu. Og være ligeglad med. Og det har noget med alle de her bevægelser at gøre. Kigger han op på mig, så belønner jeg ham. Sæt. Og det har noget med, at det er, at hunden de ikke løber efter cykler og biler og harer og alt muligt andet. Det er, at jeg skal nok få den domme, ved han. Når altså, at jeg bare kigger op på Henrik. Bliv. Nu gør det ikke så langt til at starte med. Nu tager jeg dommen, og så kaster jeg den. Men inden jeg kaster den, fordi han er i læringsprocessen, han er jo kun 10-12-13 dage henne, det er jo, at jeg fortæller ham, hvad han skal, så han ikke er i tvivl. Og det er det, der er det væsentlige. Det er, nu ser I her, jeg siger til ham, hvad han skal. Altså, han skal blive, ikke? Så jeg siger til ham, bliv. Som jeg gør der. Tager dummien. Kaster den kort, 2,5 meter derhen, hvis I ser, hvor den ligger. Han kigger på mig. Og belønningen nu er ikke en godbid. Belønningen er, at han skal gå hen og hente den på kommandoen. Og så skal han komme tilbage til mig og lægge den. Jeg ved godt, at de fleste jagthunde skal lade den blive i munden, men det skal han altså ikke. Det er fint nok, han bare kommer og lægger den og går på plads igen. Abort! Ja! På plads. Sådan der. Det her, det er simpelthen... Sæt. Sæt. Det her, det er simpelthen med til, at, det er, at vi kan lave nogle andre ting. Kan I huske, at det var, at I så en video med ham, hvor det var, at han fik lov at løbe rundt ind i hundegården? Hvor han fik lov at løbe rundt ind i hundegården og have sådan en stor hestebold. Det er sådan en bold, som hestene kan lege med. Det vil sige, at der er sådan en håndtag i, han kan gå rundt med den. Og det vil sige, for at få ham til at lave nogle andre ting. End at gå og spise roserne og alle de her ting. Nu gør jeg det igen. Nu gør jeg bare noget andet. Nu kaster jeg dummien herhen. Skal I se? Bliv. Den her gang får han den ikke. Den her gang får han den først, når vi er ude at gå. Og det er jo med til, at nu beder jeg ham om at gå plads. Og gå. Han skal ikke tage den der, før jeg beder ham om det. Men det, der er med til i nogle af de her 6 øvelser, som er kontakten, som han sidder og laver nu og kigger op på mig. Sådan der. Han tror, han skal, der. Han tror, han skal hen og hente den dummy, fordi den er blevet kastet. Det er, at når vi laver de her kontaktøvelser også, så er det noget med, hvem er det, der sætter gang i tingene? Det er mig. Og hvem er det? Ja, hvem er det, der sætter gang i, at det er, at han kan få lov at lave noget sjovt? Det er mig, og det vil sige, hvad skal jeg gøre som hund? Jeg skal kigge op på min ejer, og så er det det. Og det gør, at jeg måske får lov at hente den der dummy. Det gør han ikke lige nu, men det gør han om lidt. Skal I bare se, hvordan. Plads. Kom. Så går vi pænt her, lige så stille og roligt i haven. Så det her også er et nyt billede for ham. Kom, plads. Kom. Så det her, det er et nyt billede for ham, at egentlig gå rundt i haven, uden at skal hoppe og springe og danse. Og nu går jeg rundt om mig selv lige om lidt, og så sender jeg ham afsted efter den domme. Skal I bare se. Der er plads. Abort! Sådan der. Ja! Kom, dreng! Kom. Åh, den fik lige en rystetur. Det må den i øvrigt ikke. For det er ikke... Undskyld, det er ikke legetøj. Det er noget, vi bruger arbejdsredskabsmæssigt. Ikke? Men det er faktisk der, vi er. Så jeg prøver lige en gang til at kaste den derhen. Bliv. Den skal han ikke have. Nu går jeg hen bag ryggen på ham. Og han siger, skal jeg kigge på Henrik, eller skal jeg kigge efter den dummy der? Abort! Fordi han kiggede på mig. Sådan der. Sæt. Sådan der. Kom plads. Nej. Nej. Kom plads. Der fortalte jeg ham lige nej. Det er en af de 6 øvelser også. At han skal ikke tage den. Så den her gode læring herinde. Kom, dreng. At han skal gå efter os. Sæt. Og blive og have lavet de her 6 øvelser. Er med til, at det er, at han ikke skal være den her hoppebold. Men selvfølgelig vil vi gerne lege med dig. Selvfølgelig vil vi gerne være sammen. Selvfølgelig vil vi gerne gøre noget. Det er bare os, der er de voksne. Det er os, der skal vise hundene, hvordan legene skal se ud. Og det er bare det, jeg prøver egentlig at putte ind i de fleste af de hunde, vi egentlig har her som familiehunde. Ikke? Så god træning til jer andre. Er der noget, I er i tvivl om, så kan I gå ind og se det på vores VIP-videoer. Og så kan I tage den vej fra. Der viser både jeg og Gitte, hvad det er, vi gør. Specielt Gitte med jagthunden. Ikke? Så vi arbejder videre, og så kan I hygge jer med at gøre det derhjemme selv. Kom, dreng.